Godmorgen alle sammen. Jeg har lidt travlt lige nu. Jeg kom for sent op, og lige om lidt bliver jeg hentet af en privat chauffør, som kører mig til lufthavnen. Men vi skal bare ud af døren nu, faktisk, fordi klokken den er... Og jeg har ikke engang ur på. Prøv lige at se der, ikke? Ja, afsted! Tasken den er pakket. Jeg ved ikke, om jeg husker det hele. Det finder vi ud af senere. Nå, jeg kommer over til sammen. Ja, da. Jeg kommer over til at være væk i 3 dage. Ja. Ej, Victor! Oh. Er det ikke sådan lidt tidligt at tage sko på egentlig? Ej, så er jeg klar, ikke? Nu skal du bare gå rundt med i kvarter og have sko på. Jeg går bare og stresser lidt mere, faktisk. Ja, jeg kan mærke det på. Det er sjovt, man skulle næsten tro, at det der med at blive hentet af en privat chauffør burde sådan lette sindssygt meget stress. Ja. Og jeg har aldrig set det så stresset før. Det er jo vildt luksus at blive hentet af en privat chauffør. Altså sådan, det har jeg lige prøvet før på den måde. Så ikke være super afslappet. Jo. Og den skarpe seer kan måske se, at jeg har fået pandehår. Ja, det skal man godt nok. Det skal man være skarp for at se. Jeg elsker det. Jeg synes, det er flot. Det giver mig en lille kant, synes jeg. Jeg synes, jeg ser sådan mere elegant ud. En, jeg sammenligner mig selv lidt med, det er, hvis jeg har set Adele Wears Prada, så Anna Hathaway, hun får sådan lidt pandehår, når hun bliver sådan lidt chic og lidt stylish. Jeg skal selvfølgelig lige vende mig til at have pandehår, og lige vende mig til, hvordan dagen jeg styler det. Men jeg synes, det går okay indtil videre. I'm trying. Nå, oh, så er han her. Ej, hey. Vi ses, skat. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jamen, jeg vil bare lige lave sådan en sej... Tak. Vi har jo! Hej, hej! Hej, pas på dig selv. Tak. Tak. Elsker dig. Elsker dig. Hej, godmorgen! Hvor er det luksus sådan at blive kørt i lufthavnen? Det er du ikke vant til. Nej, det er jeg ikke vant til. Så er der soltag! Ej, jeg elsker det! Mange tak. Så siger jeg tak for turen. Det var så hyggeligt. Han er rigtig dejlig dag. I lige måde. Så skal vi ind. Min chauffør, han var noget af det sødeste. Og det er helt sindssygt, hvem han har kørt med. Altså han har kørt med alt fra Justin Bieber til Paris Hilton. Og jeg hørte en lille smule sladder. Jeg vil næsten ønske turen var længere, for jeg gad virkelig godt snakke mere med ham. Nu skal jeg lige have tjekket ind, og så ses vi lige om lidt. Alt er bare så luksus i dag. Jeg bliver kørt til lufthavnen, så har jeg også fast track, så jeg kan bare flyve lige igennem det hele. Jeg føler mig som en stjerne. Som altid skal vi lige kigge på nogle solbriller. SAS Lounge, jeg kan være i. Jeg har ikke spist morgenmad, så det her det er perfekt. Nå, morgenmaden det var ikke det mest spændende, men det var meget hyggeligt at være derinde alligevel. Jeg elsker at gå på de her. Jeg føler altid, at man sådan nærmest flyver afsted. Chest now, say it with your chest now. I'm young, I'm free. Can't nobody take me here and now. It's my time to run it out. It's my time, it's my time, it's my time to run it out. Så er jeg ankommet til Milano. Og jeg burde også have en privat chauffør, som kører mig til hotellet. Så nu skal vi se, om han står derude, om jeg kan finde ham. Der står han. Nice to meet you. Thank you so much. Ny luksusbil. Oh my god, jeg dør. Hvor er det flot. Ej.
her er fuldstændig absurd. Det er det vildeste hotel, jeg nogensinde har været på det her. Det er det vildeste. Det er det vildeste. Oh, nej, hvad har jeg fået her? Wow. Ej, den er fed. Hvad er det her? Ej, alt muligt. Sejt og lækkert. Og t-shirts og en eller anden lille sådan kage. Amen, jeg dør. Jeg dør. Ej. Hvad foregår der? Vi skal også lige se badeværelset. Ej, nej. Ej, og der er badekar. Nej, det fortsætter. Nej, hvad sker der? Det er her toilettet er, og så kan man lige få skyllet numsen. Og selvfølgelig lige bestille room service ud, hvis man har brug for det. Altså, de leverede endda min taske, der behøvede jeg ikke engang bære op. Vi bliver nødt til at hoppe i sengen. Er vi klar? Ah! Oh, det her, det er drømmen. Det er drømmen! Aldrig i mit liv har jeg oplevet noget så sindssygt. Det er det flotteste hotel, jeg nogensinde har været på. Ej, I ved jo ikke engang, hvad jeg skal. Okay, så nu er jeg jo i Milano, og det er fordi, at jeg skal til en premiere på en serie. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at blive inviteret til en premiere i udlandet, så jeg er så excited. Skal vi lige se, hvad der er i den her lille pose? Vi har fået sådan en lille goodie-pose her. Okay, der er lige nogle kondomer. Hvad er det her? Jeg tror bare, det er sådan nogle vådservietter. Noget hydrogel. Er det til at drikke? Det ved jeg ikke. Sådan nogle til øjnene. Nogle pastiller. Noget plaster. Det her er vist også nogle, man putter på tungen. Sådan lidt mint. Så får man god ånden. Så har jeg fået den her. Og så har vi fået sådan en frugtkage. Ligner sådan en lille muffin. Det var meget godt. Det smager faktisk udmærket. Det smager som en rosinbolle. Så er jeg på vej ud af døren ned til eventet. Det er i hvert fald sådan en lille pre-event, hvor man lige møder alle folk. Wow, vi matcher os. Laid back and everything. Vi har fået sådan små armbånd. Vi gjorde det. Jeg skal ind med bus. Det her er lige noget for mig. Masser af ost og skinke. Så er jeg på vej ned til morgenmaden. Oh my god, jeg dør. Nej. Dagens Milano outfit er bare sådan helt sort og chic. Så en lille satinmodel og en sort top. Explore Milan. Vi kan bare shoppe lidt, kigge lidt på nogle sightseeing spots. Ja. Og ja. Alle Danmark. Men planen er bare, at vi mødes til eventet klokken 4:30, mener jeg. Så nu skal vi bare rundt og explore. Wow! Ja. Så er jeg næsten ved at være klar, og jeg skal være nede om 10 minutter.
Så det her det er outfittet. Min gule lange kjole. Det giver mig meget sådan how to lose a guy in 10 days vibes. Ej, jeg glæder mig så meget. Jeg har fundet ud af, at det er en spin-off på The Boys, og jeg elskede den serie. Altså serien var sindssygt klam, men sjov og god. Så jeg er meget spændt på at se, hvordan den her Gen V kommer til at være. Okay, mobil, taske, lipgloss. Lidt irriterende, den krøller lige her. Hi! You look amazing. Thank you, thank you. Oh my god, you guys look amazing. So do you. Så hvad skal vi? Vi skal til forpremiere på den første episode af Gen V. Gen V. Det er faktisk meget fint. I just got mine. Ah! Nu er vi officielt students. Ja. Oh yeah. Så nu skal vi igennem sådan en form for experience. Så bagefter så skal vi ind og se første afsnit af Gen V. Vi er begge to kæmpe fans af The Boys. Fed serie. Giv den en chance, hvis du ikke har set. Mega klam, ulækker, man ser alt. Men det er det værd. Så jeg er meget spændt på at se, om det her det bliver noget eller det samme. Vi har også kunne finde på vores egen superkraft. Ja, min det er teleportation. Hvor hen? Nej, der er hun igen! Ja. Hold da op, telekinesis, hvad hedder det der, hvor man sådan bevæger ting med hjernen, så jeg bruger bare sådan... Den er god at have. Lad os komme videre i The Experience. Så lige nu har vi bare mulighed for at gå og prøve vores superkræfter af, som I nok kan se. Til biografen uden poppeloppers. Poppeloppers. Vi kom til at gå ind i biografen, hvor det var spansk tale. Prøver vi igen. Ej, de har taget overraskelser med. Ring food. Oh, så vi har lidt sandwiches. As you know, you are watching this episode with all the public. So as usual, it is extremely important that you don't take pictures of the screen. Or post any spoilers online. We are watching you. Hvad synes vi? Den var god. Den var virkelig fed. Jeg glæder mig allerede til næste afsnit. Me too. Altså, ja. Totalt ligesom The Boys. Lige så næste. Lige så ulækker, lige så meget. Du ser det hele. 10 ud af 10. Jeg ved ikke, om der kommer til at ske mere i den her video, men ellers så må I bare have det rigtig godt. Tak fordi I har set med, og ses bare igen i min næste video. Hej! Okay. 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 Okay.